Ja, og det her er den mundtlige besvarelse af modul 5, kernefysik. Og det man ser på billedet her, det er tre forskellige stoffers beskyttelse mod henholdsvis alfa, beta og gammastråling og elektronentræk. Og hvis vi starter med den første heroppe, som er alfastråling. Alfastråling det består af en heliumkerne, det vil sige 2 protoner og 2 neutroner. Og hvis vi starter med, så kan vi se, at det er en forholdsvis svag stråling, da den ikke engang kan trænge igennem papir. Altså er papir en beskyttelse mod alfastråling. Hvis vi tager den næste, så er det betastråling. Og betastråling har, kan man sige, findes i to tilstande. Der er både beta plus stråling, og så er der beta minus stråling. Og betastråling det består i bund og grund af en atomkerne, som udsender enten en elektron eller en positron. Positron det er en antipartikel til en elektron. Og som I kan se her, så kan betastråling det kan godt trænge gennem papir, men kan altså ikke trænge gennem aluminium. Aluminium er altså en beskyttelse mod betastråling. Hvis vi går længere ned, så har vi gammastråling. Det ses ofte i forbindelse med enten alfa eller betastrålingen. Den adskiller sig dog ved, at der ikke ændres på selve grundtilstanden af atomet ved selve strålingen. Strålingen sker i stedet for ved, at en foton ved en vis energimængde den bliver sendt ud. Og det sker på den måde, at atomet er i en exciteret tilstand og falder tilbage til sin grundtilstand ved at udsende en foton. Som vi kan se her, så kan gammastråling det kan både trænge gennem papir og aluminium og bliver så delvist stoppet af bly. Men der er altså ingen af de tre stoffer her, som helt stopper gammastråling. Og den sidste form for stråling, som vi har, og er det mest sjældne, det er det, vi kalder for elektronindfang, så det må vi hedde elektronindfangsstrålingen. Og den her stråling, den finder sted ved, at en kerneproton tager en elektron fra den inderste skal og K-skallen, og hermed dannes en neutron, da protonen og den elektron, som bliver indfanget, de neutraliserer hinanden og bliver dannet til en neutron. Det er en sjælden form for stråling, og det er en ikke-ioniserende stråling, men derimod en røntgenstråling. Vi kan se, at den går 100% igennem aluminium eller papir, 100% igennem eller 2/3 igennem aluminium, og så halvdelen af det går den igennem bly. Så igen kan vi sige, at der er ingen af de her tre stoffer, der helt kan bremse elektronindfangningsstrålingen. Afslutningsvis vil jeg bare sige, at tykkelsen af de her stoffer også spiller en væsentlig rolle i forhold til, hvor gode stofferne er til at bremse. Men da der ikke er nogen tykkelser oplyst i den her opgave, så kan vi kun forholde os til det sådan rent teoretisk.